Der er basketballtræningslejr i weekenden. Du har et kæmpe talent, og jeg kan hjælpe dig til at komme med. Men jeg har ikke lyst, far. Du lader mig aldrig gøre det, jeg har lyst til. Jeg må ikke bare være mig. Hey, vent! Forkert etage! Det her sker aldrig for Will Smith. Far! Dom! Hvad i The Matrix sker der? Oh! Welcome to the space. Velkommen, James. Jeg er kommet over det her domæne. Dette er serververset. Hvad har du gjort ved min søn? Hvor er Dom? Du får kun din søn tilbage, hvis vi to tager et spil basketball. Pete, send ham ned til tunverdenen. Vent! Hey, er jeg... En tegnefilmsfigur? Det er sjovt, Fischer. Jeg skal samle et superhold for at få min søn tilbage. Jeg ved, hvad du leder efter. Et drømmehold. Onkel Hans, skyd til bolden! Det tror jeg lige, vi prøver igen, ikke også? Kong James. Velkommen til Space Jam! Må jeg præsentere Goon Squad! Du må vinde den her kamp. Lad os gøre det. Kom så, LeBron! Og få vores søn tilbage. Ups. En klassiker. Welcome to the Space Jam. Han kan få en gang bedstemor med slag i.